God eftermiddag, og halløjs i. Kæreste med noget rent valgspind. Og jeg kommer her med noget, man et eller andet sted vil kalde et lovforslag. Men det er jo fuldstændig tosset i det hele taget, når vi går rundt og siger, kan jeg få lov til det, kan jeg få lov til det der? Det bunder jo lidt i en forståelse af, at som udgangspunkt er alt ulovligt, og så får vi en lov, det vil sige en lov, der bliver skrevet for, at det er okay, at vi gør et eller andet. Så jeg vil hellere aflove noget. Så jeg vil simpelthen legalisere racisme, diskrimination og røvhulisme. Og det skyldes, at jeg mener, det er fuldstændig tosset, at vi har skudt os selv i foden ved, at vi ulovliggør, at nogen der siger noget. Ikke? Fordi, hvad nu hvis det er rigtigt? Vil jeg jo tro, at det der ligger til grund for det, fordi i og med, at vi føler, at vi er nødt til at forbyde noget, mener jeg jo, at vi tilegner den her ting så meget en vigtighed eller værdighed, så vi er nødt til at forbyde det. Ikke? Så hvis folk går rundt og siger, at vi hader alle folk, der har tre hoveder, eller en eller anden ting, som alle sammen godt ved, er fuldstændig langt ude, så tager vi det slet ikke seriøst. Så det, at jo mere seriøst vi tager nogle folk, desto mere credit og pondus giver vi dem. Så når folk de går rundt og sviner folk til, fordi de er homoseksuelle, eller fordi folk de har en anden hudfarve eller sådan noget der, jeg tænker bare, holy crap, man, vedkommende har godt nok nogle issues, siden han er nødt til at diskriminere folk på så overfladisk et plan, så jeg har ondt af vedkommende. Så jeg tænker bare, ja, snak du bare, man, jeg håber seriøst, du får det bedre. Men det var vi, nej, du må endelig ikke sige noget, du ved ikke, fordi så bliver jeg så ked af det. Jeg mener, what the fuck, man? Jeg vil gå den stik modsatte vej. Jeg vil sige, jeg synes, det kunne være fedt, hvis det var, at alle racister, de inde på deres profil på Facebook, havde et lille banner, hvor der stod, I hate niggas, eller hvad de vil kalde det, eller folk, der ikke kan lide bøsser, de skriver, I hate fags, eller kvinder, der, eller folk, der ikke kan lide kvinder, de skriver, hvad ved jeg kan ikke lide kvinder, eller sådan noget der. Fint, mand. Fordi så ved vi alle sammen, hvem vi har med at gøre. Så kan jeg indstille mig på at tænke, hey, ham der, ham gider jeg sgu ikke hænge ud med, eller ham der, ham skal jeg sgu ikke ansætte i min virksomhed. Fordi lige så vel som jeg mener, det må være okay for folk at sige, jeg gider ikke ansætte bøsser, eller jeg gider ikke ansætte kvinder, eller jeg gider ikke ansætte folk med øring, eller jeg gider ikke ansætte folk, der er højrehåndet, eller hvad ved jeg. Så skal det også være okay at sige, hey, jeg gider ikke ansætte homofober, eller jeg gider ikke ansætte mandsjuvenister, eller hvad det måtte være. Jeg synes, det skal være helt op til folk selv, hvordan de vil gebære sig i den her verden. Så længe deres adfærd ikke, kan man sige, er chikanerende eller fysisk og direkte ud over nogen, så har jeg det sådan, lad folk snakke. Fordi herved kan vi se, hvem folk virkelig er, for det er jo fuldstændig tosset, at alle mulige røvhuller og folk, der er hadske og folk, der ikke bryder sig med andre mennesker, de skal se sådan en maske på af godhed, at vi alle sammen elsker hinanden. Nej, det gør vi ikke. Og en af grundene til, at vi ikke gør det, det er netop det her med, at vi undertrykker folks mulighed for virkelig at udfolde sig, fordi tryk avler modtryk. Og jo mere vi undertrykker folks trang til at få kommunikeret, hvad de ikke bryder sig om, des mere skærper vi et behov for det, og des større bliver hadet. Så jeg har det sådan, lad os lade folk være så racistiske, mandsjuvenistiske, homofobiske og hvad det måtte være. Det står for deres egen regning, fordi jo mere utilfreds du er med dig selv, desto mere vil du være utilfreds med den verden, du lever i. Og selvfølgelig, fordi du ikke bare kan være utilfreds med hele verden, så finder du så nogle enkelte ting at pinpointe dit had over på. Og hvis den ting så ender en gang, et godt eksempel, det er for eksempel, jeg kommer ned fra grænsen af, nede ved Sønderjylland. Og der har man før til altid havde tyskerne. Og nu hvor man har fundet et nyt fjendebillede, det vil sige muslimerne, så har man det fint med tyskerne. Man har fundet noget nyt at projektere sit had over på. Og jeg synes bare, det skal være helt okay. Lad dem, fordi det siger intet om den forhatte. Og det siger alt om, at der er en person, der har brug for at have. En person, der har brug for at projektere sin egen usikkerhed og sin egen utilfredshed over på den menneske. Så lad dem gøre det. Lad dem gøre det. Det er fuldstændig ligegyldigt. Fordi både med, at vi lader dem gøre det noget godt for dem, så hjælper det også os. Fordi det hjælper os ikke at tage de der idioter så seriøst. Fordi vi ved, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvad vi siger. Men jo mere vi føler brug for at umuliggøre, at de her folk, de kan udfolde sig og udtrykke sig, desto mere tror vi, at vores liv og vores lykke afhænger af, hvad de mennesker rundt og siger. Lad dem snakke. Det er fuldstændig
underordnet, hvad de her folk siger. Og når vi bare i stedet for kan fokusere på det, vi virkelig godt kan lide, og det, vi virkelig kan bruge på noget, til noget, og vi holder op med at fokusere på alle de her mennesker, der bare snakker lort, fordi de har det dårligt, des mere kan vi bare fokusere og kultivere alt det, vi bryder os om. Så mit, det vi kalder det lovforslag, ulovforslag, er, lad os legalisere hele, alle de her måder, hvorpå folk de kan udtrykke sig og udfolde sig, så vi kan se, hvem folk de virkelig er. Så det var endnu et led, kan man sige, i min forsøg på at revolutionere Danmark og den måde, hvorpå vi oplever hinanden og os selv på. Så jeg håber, du kunne bruge det til et eller andet, og jeg håber, du nyder det fantastiske oplevelse. Og som man siger på engelsk, speak your mind, even if your voice shakes. Be the truth. Vær sandhed. Fred er med dig.